Det begynder at krible i sprayfingeren på en graffitimaler. Så gælder det om at finde et passende lærred, og jo større, jo bedre. Den tidligere rapper Elron Harald overtalte derfor danske fragtmænd til at få lov til at lave graffiti på en af deres normalt lyseblå trailere. I dag skulle kunstværket så ud at rulle for første gang. Bogstavdelen skulle være sådan forholdsvis letlæselig, og der skulle være en såkaldt superfragtmand i midten. Han er bedst kendt for sin Kadett. I dag var lastbilen en Mercedes med næsten egen trailer. Og det er den side, hvor vi fik lov at udfolde os frit. Og der tænkte vi bare, at nu skulle den have hele armen. I 90'erne blev sønderborgenseren Lars Jensen kendt som rapperen Elron Harald. Nu er musikken slukket, og i stedet koncentrerer han sig fuldt ud om graffiti. Den her form for bogstaver, den her form for figur, det er ligesom graffitiens første division. Sammen med vennen Andreas Velin har Elron Harald brugt 70 timer og et utal af spraydåser. For ham er en lastbil det bedst tænkelige lærred. Derfor foreslog han fragtfirmaet Danske Fragtmænd, at han og vennen kunne dekorere en af deres trailere. En lastbil er jo et drømmeobjekt at bemale. Den er kæmpestor og en pragtfuld jævn flade, og så rejser den jo rundt mellem byer og alt i landet og bliver set af ufattelig mange mennesker. En af dem, der tit skal se den farverige trailer, er chauffør Bjarne Christensen. Han har fået æren af jomfrurejsen fra Taulov til Randers. Jeg synes, den er flot. Det er lidt anderledes til at være, alle trailer i dag, de skal være blå med en rød stribe. Så det er godt at prøve at komme til at køre med lidt andre farver. Med kaffe på kanden og frugt i hånden var Karen Jensen og Bodil Dalsgaard blandt de første til at se lastbilen, da den kørte ind på rastepladsen Skærup i dag. Jeg synes, den er meget flot. Jeg synes gerne, den må have lov til at være her, i stedet for at vi altid er dem med reklameskilte på. Samme følelse står Elron Harald tilbage med, når han tilfreds kigger på sit værk. Det er en forløsning, man tænker, det er sjovt at være en flue på bakspejlet i alle de biler, der kører forbi, og høre, hvad folk siger. Og den farverige fragtvogn skal holde til i Randers, men kommer også til at køre hos os her på de syd- og sønderjyske veje.